På jagt efter et godt og billigt lån, så skal du høre efter her, fordi så har vi et rigtig godt tip til dig. Det er sådan, at banker typisk kører med nogle firkantede kasser for deres lån. Og det betyder helt konkret, at i et bestemt låneinterval, der er renten fastsat. Det vil sige, at en bank for eksempel kan sige, hvis du låner mellem 50 og 150.000 kroner, så er det til den her rente, men hvis du låner mere end det, så er det til en lidt lavere rente. Helt konkret så kan vi prøve at kigge ind på House of Banks. Hvis nu vi for eksempel sagde, at vi vil låne 150.000 kroner, så vil vi se, at den her bank kan tilbyde det lån til 12,9% i rente og en OOP på 15,5%. Hvis vi så vælger at sige, at vi vil låne 160.000 kroner i stedet for, så sker der faktisk noget meget interessant. Der sker det, at rentesatsen den faktisk er faldet. Før var den på 12,9%, nu er den på 8,9%. OOP'en var før på 15,5%, nu er den på 11,4%. Og det er altså nøjagtigt den samme bank som før, og nøjagtigt det samme lån. Så hvis du skal låne penge, så prøv lige at undersøge den bank, du ønsker at låne pengene af, jamen hvilke rentesatser er der i de forskellige låneintervaller. På den måde har du faktisk mulighed for at spare penge ved at vælge et lidt større lån end et lidt mindre lån.